Vi skal endnu en gang tage rigtig godt imod den fantastiske Linda P. Hej. Igen. Jamen, jeg skal lige forklare jer her til sidst, hvad rommen af en tøjte betyder. Fordi der er mange, der har spurgt, det er jo sådan lidt kringlet sætning. Hvad betyder det? Jeg kunne også godt have kaldt det nogle gange, så kommer jeg til at drikke hele baren, og så knaller jeg med hele verden. Upsi, det var ikke særlig god aften, men det blev alt for langt. Så, nu hedder rommen af en tøjte, og jeg synes bare, det er interessant, hvordan at det er altid alkoholens skyld, når vi fucker op. Det er aldrig vores egen. Og jeg tror egentlig bedst, jeg kan forklare det ved at sige, at pludselig en dag, så går et forhold bare ikke helt, som du havde forventet. Og du må bare se i øjnene, at du er og bliver et utærligt stykke skøgefolk. En dag, så banker du på en dør, og så siger du, undskyld skat, jeg var stiv igen. Og han siger, hvem er du? Gå ud i min lejlighed. Når du sidder på hans sengekant, og han siger, du er så flot, og man sukker og siger det, ved jeg ligesom godt. Og han spørger dig om dit nummer, du siger, hvad havde du regnet med? Det var sjovt, min ven, men nu må jeg afsted. Og han sætter sig på gulvet og græder stille når du slår ham hårdt og tager hans bundegård. Så ved du at du er en skøge, en kæmpe skøge. Og hvis du giver ham kløe, er der et permanent. Så ved du rommen af en tøjte, tøjte. En ægte grønne sprøjte og en del betændt. Og når hans mor ikke kan lide dig, blot fordi du var galant, og sagde det svært at se, du engang har været en mand. Og han klynker, når du mobber ham med hans pikkemand er skæv, fordi det ligner lidt en pastinak, der har fået tæv. Og han ikke kan se det sjove, når du savligt til bevares. Det der skæg, hvordan den minder om din fars. Så ved du at du er en skøge, en kæmpe skøge. Og hvis du giver ham kløe, der er permanent. Så ved du rommen af en tøjte, tøjte. En ægte grønne sprøjte og en del betændt. Og når han ligger ved din side og siger, han er en smule trist, det er min fødselsdag, du har glemt din egoist. Og man siger, skat, jeg har da husket den, det burde du have vidst. For i morgen har du det, jeg gav dig sidst. Den klamydia-test, den var positiv, så det var hver tur. På Crazy Daisy deler alle safter ud. Der er stemt som en skøge, en kæmpe
ikke passer på. Jeg tror, at moralen i det her show, hvis man kan sige, at der er en moral overhovedet, den ligger nok i, at vi tror, vi er heldige. God aften. Jeg elsker mænd i uniformer, mand. Hvor jeg er lige ved at runde af. Kan I lige lukke røven i 2 sekunder? Hvor finder vi hende? Og blotte så på strøget igen. Brøvl, altså. Vi har fået en anmeldelse fra Michael Meyerheim, så står hun herinde, eller hvad? Jeg vil godt sige tak for i aften. Tak fordi I kom. Hej.